og velkommen til en gennemgang af interfacet i Revit. Det I ser her, det er startsiden, hvor man bliver vist de modeller og de families, man sidst har haft åben. Herude i venstre side kan man vælge at åbne eksisterende modeller, lave nye, åbne eksisterende familier eller lave nye. Vi vælger at starte en ny template. Det kan være mechanical. Det kan være hjælpsomt at tænke Revit som værende inddelt i 4 hovedområder. Vi har det øverste her med en masse tabs. Det kender man måske fra Excel eller Word. Så her til venstre har vi project browseren. I midten har vi vores arbejdsområde. Og til højre har vi properties. Hvis ikke ens vindue ser sådan her ud, så kan man under den tab, der hedder View, vælge User Interface, og her kan man så tænde og slukke for de forskellige interfaces. Placeringen af dem kan man ændre ved at trække i dem, hvorefter man kan placere dem efter hvad man har lyst til. Hvis det er menuen heroppe, der ser anderledes ud, så kan det være dem her, der ikke er slået til, eller det kan være den her knap. Den kan man trykke på et par gange, indtil det ser ud, som man gerne vil have det. Lad os starte med project browseren. Den indeholder views, legends, schedules, sheets, families, groups og linked Revits. Linked Revits, det er hvis man har andre modeller, man har linket ind i sin Revit. Det vil ikke blive vist i den her video. Groups er hvis man har grupperet elementer. Families, det er alle de familier, man har loadet ind i projektet, de vil ligge herunder. Under Sheets vil alle de sheets, som man har lavet af sit projekt, ligge. Sheets, det er typisk det, man vil printe ud eller pdf'e og sende til andre. Vores infopage, den ligger derfor her. Under Schedules vil der blive vist alle opgørelserne af de elementer, man har med. Det kan være sådan noget som længder og rør, kvadratmeter gulv osv. Under Views, der kan vi vælge at se vores projekt. Så hvis jeg vælger floorplan, så ser jeg nu floorplanen af vores projekt. Jeg kan under 3D se et 3D-view af det, hvor jeg kan scrolle med musen for at komme ind og ud. Jeg kan med den her firkant heroppe dreje rundt efter behov. Hvis jeg holder shift nede og holder scrolleren nede, så kan jeg dreje rundt, som jeg har lyst til. Hvis jeg bruger kontrol, så kan jeg zoome ind og ud. Hvis man ønsker at tegne noget, er det tit en fordel at tegne i enten en floorplan, en section, eller en elevation, eller en ceilingplan, da man så får det som 2D. 3D er bedre til at give et overblik, men er svært at gøre noget målfast i. Hvis jeg går videre til vores øvre interface, så ligger der Architecture, Structure, Systems. Det er de 3, jeg vil tale kort om her. Under Architecture Structure, der kan man bygge en bygning. Det kan være væggene, søjlerne, gulve og vinduer, vil man finde ind under en af dem her. For at tegne, så kan man vælge for eksempel væg med et venstreklik. Og når jeg kører musen ud i mit interface, så kan jeg trykke med et venstreklik igen og trække min væg, og et venstreklik for at placere den. Og jeg har nu tegnet en væg. Jeg trykker Escape for at gå ud. Under Systems vil der være ting som rør og kabelbakker. Hvis jeg vælger rør, kan jeg igen tegne med et venstreklik og tegne løs. Og Revit vil sig selv lave samlinger, som giver mening. For at tale om det sidste vindue herude, Properties, så vil I se, at når jeg trykker på f.eks. væggen, så får jeg nu at vide, at jeg har fået fat i en basic wall, som har et navn. Jeg kan se, hvor den er placeret henne, og noget andet data. Jeg kan også her, hvis der er andre typer, ved et venstreklik, vælge de andre typer væg. For vores rør, der er det samme.
der får vi igen kan se vores type. Vi kan vælge andre typer, og vi kan se noget information om det rør, vi har valgt. Så hvis jeg for eksempel vælger rør, ude i Properties, vælger et plastikrør, så kan jeg nu tegne et plastikrør. Det her var en meget kort intro til interfacet på Revit.